Shit. Yeah. Åh nej. Whoopty. Den er efter mig. Ikke den vej. Okay, den vej. Se, jeg er frelst. Der er drivhus lige derovre. Kom ind. Okay. Hej. Hvad er det, der følger efter mig? Jo, siger du. Planterne behøver en lang række forskellige stoffer for at kunne vokse og lave fotosyntese. Et af disse stoffer er kulstof, som anvendes til dannelse af proteiner. Dette ved landmanden på marken, og han gøder derfor med nitrogenholdige stoffer enten i form af naturgødning eller ved udlægning af forbindelsen ammoniak NH3, der indeholder nitrogen, som det ses ved kunstgødning. Herved vokser planterne, og landmændene får større udbytte, og vi får mere mad på bordet. Men denne metode har dog en mindre kendt, men meget farlig ulempe. Ved udlægning af disse stoffer sker der et fatal i miljøet. I jorden findes en række bakterier, der forstår at udnytte disse nitrogenholdige stoffer. De organiske såvel som de uorganiske. Organiske forbindelser omdannes til ammoniak ved ammonifikation. Uorganiske forbindelser af ammonium omdannes til enten nitrat eller nitrit. Derfor kaldes bakterierne henholdsvis nitrat og nitritbakterier. Men nitrit oxideres dog omgående og omdannes til nitrat efter reaktion med ilt. Og det er her, at problemer befinder sig på grund af nitrats kemiske ladning ved den forsøger at komme væk fra den negative jord. Den ledes derfor ud i vandløb og derfra videre ud i større søer og have. Her findes mange algeforbindelser, blandt andet blågrønne alger, der straks kaster sig frådende over den megen nitrat. Er det en stor blågranelle, der følger efter mig? Min kære, hvorfor tror du, at dammen er grøn for tiden? Når temperaturen har været så høj igennem hele sommeren, og landmændene har forurenet hele sæsonen, er sensommeren det perfekte tidspunkt for algerne at slå til. Jamen, hvorfor er den lige efter mig? Min kære, er der nogen i din familie, som du ved har været landmænd? Ja, min far. Men han forsvandt for længe siden. Men hvad har det med sagen at gøre? Jeg tror, at algen kender til jeres slægtskab. Det er vigtigt, at du forstår, at en alge sult efter nitrat aldrig stopper. Den vil altid have mere. Og nu håber den, at du kan føre den til dens far, så den kan måske mæske sig med det gode nitrat. Men hvordan bekæmper vi den så? Med dette. Dette er polyethylene diklorid. Alger kan ikke klare dette. Vi skal blot sprøjte det på den. Nu skal vi vise den alge, hvordan rigtige videnskabsmænd leger.
Åh Gud, ikke til mig, ikke til mig. Så er det nok. Vi besejrede den store alge. Yes, mand. Men jeg forstår bare stadig ikke, hvorfor den gik efter mig, og ikke efter dig. Altså, jeg forstår det ikke. Det gør jeg ikke. Jeg forstår det ikke. Nej, jeg forstår det ikke. Nej, det gør jeg altså ikke. Det er enkelt, mit barn. Jeg er din far. Watch out. Yep. Hvor langt skal jeg? Vi prøver lige at tage den med. Vi prøver at falde lidt. Lige præcis, ja. Kan I ikke prøve at tage kvælertag på hinanden eller sådan noget? Jeg tror lige, vi tager om den der. Uden sludder.